Baby Shark i C, grundstilling, C, E, G, og så skal vi bruge et F, F, A, C. Og vi skal bruge et G, også i grundstilling, G, B, C. Baby Shark, du, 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 du. Baby Shark, du, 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 du. Baby Shark, du, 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 du. Baby Shark. Og det er først C i grundstilling. Og F i grundstilling. Og C i grundstilling. Og G i grundstilling. Og så videre.